Vi skal spille speedtennis. I står på hver jeres side af den her sorte streg. I skiftes til at save og spiller først til 10 point. Den, der saver, skal slå den vandret, og derefter så skal den nå forbi én gang, før man må slå til den igen. Hvis bolden når forbi ens modstander to gange, uden den er rørt ved, har man fået et point.